har jeg sådan noget. Walk up and drive on that one. Og mens du filmer? Ja, mens man ser det. Ja, nå, sådan. Ja. Det vidste jeg ikke, man kunne. Nej. Yeah. Yeah. So I'll bring it to you. And then when you Der got står altså dernede, ikke? walk up, let her walk up and push it back. Det ser faktisk ud som om, at banen er tættere på en stemningsbillede. Det er Nå, jo. One or put her on that sheet and one curl back to the draw like that. det, som man siger, når man ser en video. Other way. Walk with her. There, there. Look. So you're gonna have to go over there too. That's okay. Heavy sheet. Gotta get in your space. In here. Like that. Looks good. Walk up. Jeg overvejer, man skal op på det her til 10 år. Walk with her. Away. Det har jeg også, og jeg bliver spurgt om det hele tiden. Men jeg ved ikke, om jeg skal Ja, gøre det. jeg plejer altid at vente en uge 14 dage fra, at jeg har fået fikset et fejl. Så mens du ser videoen, ikke? Så synes jeg, det er jo lidt langt væk. Jeg er ikke optaget. Okay, let's let the sheet go back. You're kind of playing around those panels. You're hiding Det behind er the min panels. mand, så når han laver noget, så viser han mig det. Ja, Han okay. sidder helt så ved den der. Go by. Nå, okay. There. Man skal også have det altid Now sådan. she's gonna walk up there. Walk. Thomas, har du smagt dem her linderhafner? Ja, det er. Men de er ikke ret gode. Ja, de skal altså væk. Det sagde så Brian, der sagde, alt slik i Tyrkiet. Det er sødt. Meget sødt. Ja, det var ikke klart. Det er ikke den samme nydelse, som man tror, man skal få med salt, og så få med smør eller sukker. Lad være at spise sukker, så bliver det ikke doven over. Ligesom at få ikke til Flere og flere får Walk up. Good girl. Now you slow up and once let her try to get in front of you a little bit. You're not. You want her to get out there and push on him, not walk behind you. But don't let her do that. Did you ask her to bring it back? Yeah. Oh, you asked her to fling it back to you? Okay. There, there. Walk up. Now just let her drive it back. Walk up. Walk up. Get up there. Walk up. No, not you. Let her fordi get de up. ikke har den der brede måde, kaldedoggene har. Er det ikke andet tryk på kalenderen? There. Så jeg kigger
op på en, ikke? Så har man bare sådan, det er det der, eller en eller anden form for en slags start. Ja, det er noget, eller andet. Hvor arbejder du, når du så har fester hele tiden? Revisor. Ikke aviser. Det er den eneste gang, når man har haft travlt i en længere periode, så skal vi i byen og have morens fest. Ja, det er lige straks. Jeg har den energi på det. Jeg fik den sidste, Thomas. Jamen, så må I bare starte med rundt 2. Hvad er det, der Nå, det kommer ind. Var den ikke fint, den løb i dag? Den lagde sig ikke ned? Så stak den bare af på gangen. Jeg havde et par gange, hvor hun bare lige tænkte, det skal der aldrig.
stadig, eller sådan, det ved jeg heller ikke. Ja, det er lidt, ikke? Det har jeg nemlig også hørt fra folk, ikke? He's out in front of you. Try to keep in front of you when you can. Walk up, get up there. Fra hegnet, det springer til hegnet. There, walk up, Det er ikke sådan en overspring, så walk up. det skulle nok ikke engang alligevel. Det er så meget op i hans lille hoved, mand. Han, Det er lidt usikker, så vil han hellere lave noget andet, ikke? jo. Walk up, walk, walk. Let her go. That's good. She's on the right one. Walk up. You slow up. Once she's going, then you let her go ahead if she will. Walk up. And if she don't go, then you may have to walk with her. Walk up. Huh? Once she gets hooked up and is walking, then you slow up so she can get in front of you. Yep. And if she doesn't go, then you have no choice but to walk up to help her. Okay, the sheep really have no place to go, so you got to flank left or right. Nej, jeg prøver bare, fordi jeg vil gerne. De er ikke rigtig Nej, samme. det er ikke i samme boble. Sådan lidt. Skal den sammensætte. Nej. That's nice, good. There, there. Walk up. Det får man lige stak af for mig. Der er også en hund i Finland, eller var en hund, den spurgte jeg nemlig også, så lavede jeg også set på video. Men den fik jeg så at vide, at den avlede ikke helt gode, altså sundhedsting var ikke helt gode ved avl. Var ikke helt det findes også, det er også, men det er også sådan, Okay, but I mean, you got to try that. der er en anden en, den fik også Slow til, down, then you have no choice but to også fra USA. I understand. Lassie Blue Hawk Get up there, walk, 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 walk. har også en Facebook-side. Det er ikke fordi, jeg sådan har det på noget lige nu. Nej, det er, Men når det er det, på et eller andet tidspunkt, ikke, så... fordi som jeg siger, Nick var jo ikke evigt. Jeg ringer mange Evan han fejler så ikke noget, så han skal nok overleve. DJ, han har jo heller ikke 20 år nu. nej, det, altså, det går hurtigt nogle gange. Det kan du så se med DJ, han ser jo allerede gammel ud. Ja, han begynder at se så gammel ud, og hvis det ikke var på grund af køren, så er det ikke mål over Ja. det er kun køren, der kan få ham til at løbe en smule. For det. Nå, ja. Hvad er det? Altså, man lige for det. Jeg ringer mange gange. Hvad er det? Udover det, ellers så har, hvis han ikke laver noget New York, så har han jo Nej, tak. tæve Ja, vi kommer land på mere nogle gange, så efter Robert gider jeg Jensen. godt at beskylde den til andre. Så der er jo En altid, søster til Jeg regner ikke med interesse, ja, så han snakker så der er jeg havde altid lidt muligheder. Det ser jeg også i gang. Hvis du skal være koslag, skal du være koslag. Nej. Du ved overhovedet ikke, hvad han spørger om. Jeg er fuldstændig ligeglad. Du skal ikke have noget. Nej. Jeg har ingen penge. Hvad vil du sælge mig, der er gratis? Jeg vil egentlig også gerne have en pizza. Ja, det kræver... Jeg kunne være ikke have det job. Det kræver et eller andet specielt. Jeg kan ikke god tålmodighed. Ikke kun det. Nej. Det er meget vedholdende. Folk skal jo først 5-6 gange før de... Altså, nej, jeg skal ikke have det. Helt sikkert. Men det tror jeg, lad mig nu lige. Der er jo ikke nogen, der synes, det er sjovt. Lie down, lie down. Hey, Ikke den. lie down. Don't shoulder down. I tried, but she didn't take
Oh, okay. Good. Then you got a shoulder for it. Yeah. Lie down. Do not let her fetch him back. So once you fetch him back, she said, hey, I got what I wanted. You cannot fetch back. So wherever you got to move, go Ja, to her. den blev også kaldt den første dag. Okay, now walk her up. Ja, der var den sidder sammen der. Nej. Ja. Vi har en derude også rigtig fint også i sort ude. Det er sådan grå. Ikke lave så meget.